lave en lille sang om bitte øret. Det her, det er en sang fra, og det var også fra Jøgpladen, som jeg lavede der til venstre. Og den her sang er fra en samplade, det er en sang, som, og det var en, det hele kom så af. I 2011, der lå min storebror skrændt op på Jørgen sygehus. De var sygehus i Jørgen. Det er ikke de sidste, der er tilbage i Jylland efterhånden. Og det vil sige, der er også stadigvæk sygehus i Frederikshavn, men de siger, man skal have rigtig godt helbred for at lade sig indlægge. Staffelikokkerne lige så store, så katten i området, de går to og to. Det er sådan et sted fra et sygehus, hvor folk bliver indlagt med en nedgroet tånegl tirsdag eftermiddag, mandag og onsdag morgen, der kan vi høre, de synger den der altid frej. Det er farligt sted at ligge. Så går jeg jo i hjørnet. Hjørnens sygehus, de er der stadig, men min storbror, han lå og skrændte det op. Og jeg var kommet til at love min mor, jeg godt vil køre hjem til Sydbyen fra Savn, og så skulle hende og mig, det var lige lille juleaften, så skulle vi køre op til min storebror og ønske ham god jul op på sygehuset i Jørgen. Og jeg var nordgående i det, vi ville kalde for himmelbetægrejfe, det vil sige, det var Norden-Fyning med sne. Og det går så ind meget godt, så længe man kører nordpå, men når man skal fra Savn til Jørgen, det er 35 km stik vest, og så fyrer til hen over vejen. Og jeg regnede med, det skulle nok aflyst. Men jeg kom op til de gamle, op i Sydbyen fra Savn, og da jeg kom ind i Brøgelsen, der sad min mor allerede klar. Hun var klar til at skulle afsted. Og hun kom i sin skinjak. Og jeg sagde, jamen det kan nok se med det ved, vi kan ikke køre til Jørgen i det ved. Ja, det er jo lige godt, vi har aftalt at køre, så kører vi. Han venter på, at vi kommer. Fordi min far har været landpost i 46 år, så de har aldrig haft bil. De har hverken haft råd eller lyst. Så det der, når nu man fraråder unødvendigt udkørsel, det er ikke noget, der bider på min mor. Har man aftalt at køre, så kører man. Og jeg sagde, nå ja. Og så må vi da afsted. Nu min mor, hun er heller ikke vant til, at vi er ude af Sydbyen fra Savn. Så da vi lå til Midtbyen fra Savn, der begyndte hun allerede så at sige, ja, det er Hjørring, det her. Nej, der skal du ikke regne. Det kommer til at tage 6-8 timer, før du ser. Men vi fik en meget fin tur, og det her, det er sådan en sang, det er sådan en slags road movie fra Savn til Jørgen. Og hvis det er en god nok sang, så kan I stoppe lige præcis hver ind i Søns, byer, så passer det nok alligevel. Og den lyder sådan her, det er sådan en lille blues. Kører med min mor ud af Hjørringvej, forsigtigt gennem mange slags sne. Gammel sne, der tynger de alvorsfulde grane, og ny sne, der fyrer over bækmøgen marker og lægger sig tværs ind over Hjørringvej. Og mor er i skinjak og i hue med kvæst. Jeg bor neglen ind i rattet og forsøger at holde fast, for det er vigtigt at nå hele skinnet frem, når man kører med sin mor ud af Hjørringvej. Det er lille juleaften lidt øst for Ravnshøj. Mor peger på skilte med Ripperholtvej, og så siger hun, Ripper,
hul kul til ribberen stets. Fedt ud at finde i søvden. Madrassen så kul med at blive jød. Så griner mor og mig, mens vi kører ud af i vej. Tider skal komme. Og gør en vej. Og vi nærmer os 12'erne. Og jeg siger, jeg kan huske. Vi tog i 12'erne pavillon med skolen og med hver sin sodavandsflaske. Og så siger mor. Ja, det gjorde vi også. Og Sindal dukker op med Ugo Byo. Og mor, der har snuppet sig en passagersæde nu. Hun siger, åh gud, så fint de har pyntet her. Med grængren og stans er det Hjørring. Nej, men vi er godt og vel halvvejs for enden af Jørgenvej. Tider skal komme. Tider hen rulle på Jørgenvej. Og hele Sønderskov er til salg, fordi de unge flytter væk. Men hvem har lyst til den slags reality check? Når det er lille juleaften, og man kører med sin mor. Du er Jørgenvej, du er Jørgenvej. I kan sagtens være med på omkvædet, det er bare når jeg hugger fra en julesal. Tider skal komme. Tider hemmule. Tider skal komme. Yeah.